Sofia, det er Mina. Vi har taget en person i voksenlærer, fordi vi havde et behov, og så kom der en dygtig pige forbi, og så slog vi til. Den mulighed, jeg har fået her, det er altid også for at komme videre i mit liv. For nu har jeg valgt at få børn som det første, og så i lære bagefter. Så fandt vi ud af, at i og med, at vi har en i voksenlærer, så er der mulighed for at få en ind som vikar med tilskud fra jobcentret i Skive i et såkaldt jobrotationsordning. Det betyder, at man har stået op til at komme ud med andre mennesker, og også nu har jeg været i mange år, så får det nemmere arbejde. I praksis fungerer det sådan, at vores voksenlærling arbejder i vores bogholderi med de arbejdsopgaver, der er der. Og vores vikar tager sig af de mere praktiske opgaver. Vi synes, det er en god ordning, fordi den er fleksibel på den måde, at vi kan kombinere det behov, vi havde i vores bogholderi, med også at få udført nogle andre opgaver omkring kurerkørsel og det praktiske her omkring ejendommen.